bagfra, gutter. Op med hænderne, op med hænderne. Op med hænderne. Alle Sæt op dig med ned. hænderne, Sæt alle dig op med ned. hænderne. Op med hænderne, op med hænderne. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Op med hænderne. Sæt dig ned. Sig til de andre, de skal gå og trække sig. Sig til de andre, de skal trække sig. Sig på radioen, de skal trække sig. I skal trække jer. I skal trække jer. Hvad laver ham der? Dum! Sæt dig ned på knæ. Sæt dig ned. Jeg skal nok Sæt dig ned. Det er bare at skyde. Er du med med? Jeg har også fået 2. Ja, 2 døde. Nice. Bare skyd ikke lortet. Pas på de tanke, kunne du gå væk fra bilen? De springer nemlig ikke. Gå væk. Ja. Er de fat lampe eller hvad? Ja, de springer nu. Gå væk fra tanken alle sammen. Tackler du live, hallo? Ja. Tackle. Jeg er i live. Jeg er om bakken bag dem. Jeg er om bare, de trækker mod den anden havn. Kom, push dem. Push dem. Ja, vi pusher. Kom. Ja, jeg tror kun, de er ikke mere end 2 tilbage. Nej, bare push. Kom nu. Jeg løber højere. Okay, de er 3. Det er fint, det er vi også. Vi er 4 faktisk. Tackle, bare træk. Vent den træk. Ja, jeg trækker mig. Er du oppe på bakken til højre eller hvad? Ja. Jeg ser dig. Kom, jeg er lige bag dig. De er 3-4 stykker hernede. Til venstre. Fuck, hvor de fast sammen, det var der. De får mig. Jeg ser dig. Vi skal ikke dø, gutter. Jeg skal hjælpe her oppe på toppen. Jeg ser rigtig low her. Nice, hvor er du fucking dejlig, mand. Flere? Er der flere? Ja, der er flere. Der er en. Bang med den tilbage her, gutter, jeg er low. Træk dig, det er shotgun, træk Ja, han er hitpick. Der er 1 eller 2 tilbage. Der er to. Jeg prøver at løbe venstre om. Ja, jeg har den også venstre om. Der er 2, de er virkelig low. En død. Der er flere, en mere, han er virkelig low. Han er røvlow. Han er pisse low. Han er død. Der løber en rundt ned i garagen. Ja, kom her. Du rundt alene. Jeg har fået 5 nu, altså. Jeg har jo fået 3, bro. Ja, fuck, jeg rammer heller ikke en skid lige nu, mig. Tak, så 2. Det er vores dørs. Han død. Nice. Gutter. Sindssygt. Gratis, tjek varevognen. Vi fik alt lortet med alt lort. Ja, jeg tager en varevogn ud. Tag pengene. Ellers så bare, gutter, tjek. Vi skal have alle herned, og så skal vi tjekke, hvem der er de forskellige varevogne. Ja. Er de låst? Der er der et her. Jeg tror sgu, de har tingene på sig, gutter. Ja, så mist det bare lort, det er fint. Ja. Jeg har ikke en varevogn hernede. Få din agent ud. Bare få agent ud nu. Vær vågen på, der kommer flere. De var fucking mange. Bro, jeg har ikke nogen vest eller noget tilbage. Nogen, der har noget ekstra. Hallo, det synes jeg gør. Bør lægge den ud på øen, fordi der er sikkert nogen, der kommer ud og hjælper dem. Ja. Så dør de også bare. Ja, men forstår mig ret. Der er nogen, der kommer ud og hjælper dem op, så de kan holde deres ting derude. Er der nogen, der har en ekstra vest? Ja, hvor er du henne? Ved Bådhavnen.